I dag der skal vi skære tykstegsfilet, og det er rigtig godt mørt stykke kød. Og vi kan skære det ud til bøffer af tykstegsfilet. Vi kan skære det ud til noget roast, den tynde side her, og vi kan lave en roast beef, den tykke side. Men inden vi går i gang, så skal vi have fjernet en stor sene, som sidder midt i. Og det vil jeg vise her. Ja, først så vil vi se her om at have det større stykke og det lille stykke. Og der kan vi se, at der er en sene her imellem. Når vi vender den om, så ser det lille stykke herover, og der går vi herop foroven, og så kan vi lige finde senen, og så se, den kommer lige herinde. Den har vi lige her. Og den følger jeg simpelthen. Jeg ved ikke, om I kan følge med. Følg ned langs scenen. Jeg skraber ligesom på scenen for at få så lidt svind på. Eller så. En stykke kød væk, og så har vi scenen herovre, og der prøver jeg også at køre ned under scenen og køre så langt op sammen med. Alt det jeg står og skærer her, det kan man bruge til at lave fong af. Så fjerner jeg lige de værste hinder. Så. Jeg kan godt sætte lidt sene heroppe i den øverste ende. Så der vil jeg lige også fjerne her. Så. Og den her, det er den, vi faktisk godt kunne lave en pæn roast beef af, hvor vi så vil kunne snøre den. Men jeg vil skære det ud i nogle bøffer. Og sådan en bøf, der skal veje ca. 170 til 200 gram. Så en flot bøf. Jeg skulle tage en stor kniv, så får jeg nogle bedre flader på, når jeg skærer det. Kødet her, det er jo rigtig mørt også, så hvis der skulle blive lidt i overskud, hvor man ikke kan, så vil jeg altså bruge det til fondue. Kan vi få en bøf mere? Ja, man kan måske godt lige være heldig her. Hvis jeg lige trykker den lidt ud. Så. Og det her, det vil jeg skære ud til nogle fondue-tern. Det lille stykke herovre. Og så kan vi se lidt under her, så har vi en hund, der håber på, at den lige får en bitte godbid. Det er Fido. Så. Og det tror jeg vil lave sådan en medaljonbøf her. Der kan jeg så putte noget serrano skinke rundt omkring. Der er noget bacon, og det gør begge ender, så jeg får 2 runde bøffer her. Og så det midterste stykke her, det vil jeg lave til en bitte roast, som jeg vil stege. Brune lige af på panden.
Og så vil jeg måske putte noget pesto omkring og pakke den ind i staniol, og så ind i ovnen, indtil det har en kernetemperatur på 58 grader. Lige lade den stå og hvile lidt, og så kan jeg skære nogle små skiver ud af det. Det var en tykstegsfilet. Nu skal den ud. Nå, Fido, skal vi se, om det bliver til noget? Ja, det var godt. Dygtig hund.